Ja. Okay. Nu er vi i Saalbach, og der er faldet en halv meter sne i nat. Så vi skal op og have de allerførste puderture for sæsonen. Der er nogle af pisterne, der ikke er åbne endnu, men vi skal bare være de første. Vi skal ikke komme op. Det er svært ikke at smile på sådan en dag her,